God mandag, rigtig hjertelig dejlig morgen. Det er nej, det er ikke som vi plejer at starte ud. men de her vlogs er jo heller ikke helt normalt, så det er også unormalt. Vi starter lige forfra. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Min datter står herude i køkkenet. Det er mandag morgen. Og hun kan ikke åbne den der dåse der, mand. Det er simpelthen forunderligt. Hun har ingen muller. Se, ingen muller. Hun kan lige stride lidt med fingeren. Det er alt, hvad hun har muller. Jeg kan lige se, vi har lige... Jeg har 6-pack på min finger. Hun har 6-pack på sin finger, ikke 6 på sin finger. Det er altid noget. 6, det er noget gris at have på sin finger. Så skulle man nok tage og smide den i bad. Nå, det er mandag morgen. Emma skal køres til futteren. Nu slukker hun selvfølgelig lyset. Typisk børn at gøre sådan noget. Tænker ikke rigtig over tingene. Overhovedet ikke. Nu, jeg plejer at få en portion yoghurt. Det ved jeg ikke, om det er interessant for jer, men det gør jeg. Klokken er 05.41. Se, hvad han udsætter mig for hver dag. 0, ja. Ved du hvad, det er hende selv, der valgte at flytte herned og sige, jeg vil faktisk ikke med at gå i Aalborg, og jeg kunne ikke nå at flytte. Så altså, skål på det. Hej. Hov, Brian. Det er ikke weekend. Nej, det er også rigtigt. Undskyld. Yoghurt og mælk, tak. Altså, nu reklamerer vi ikke for nogen her, vel? Men jeg kan godt lide kirsebær. Og det er også min sodavand. Det er lige godt grov. Jeg var lige til godmorgen. Og så havde jeg den her sang, jeg gerne vil bruge til jer, eller fyre af til jer. Den hedder... Det er mandag morgen, det er koldt udenfor. Jeg sidder her helt alene. Jamen, der er det. Og dem, der så kender sangen, de vil så sige, sådan går den altså ikke, den er altså engelsk. Oh, okay, fair nok, sorry. Jeg kunne bare ikke lade være, fordi jeg har gået og spekuleret i, hvordan den skulle laves om, hvis den skulle laves om til dansk. Og jeg pakker min task, fordi hvis jeg bliver her i byen, så bliver jeg helt nede. Altså, jeg synes egentlig, det lød meget godt ind i mit hoved, men jeg kan godt høre, når det kommer ud i munden. Nå, ikke så godt. Nå, næste gang vi ses, tror jeg, bliver, når jeg smider den der bitte trold af dernede i Hobro banegården. Prøv at se, det er barnen. Den er nede på stationen. Vi skal så sige godmorgen til den her og farvel til den, og den tror de, det er den tog. Nej. Det er ikke dens tog. Så, hvad bliver det til barn? Kommer du? Tror da lige, jeg slapper af. Jamen, vi slapper af. Kan du ikke se, jeg hun har ikke stresset mig hele morgenen, og den er 17 minutter over. Hun er strid i dag. Rigtig strid i dag. Hun siger, ej, prøv at se, far, jeg er mega god tid og sådan noget. Ej, der er hun så ikke længere. Ses du? Wow, det er de fulde apparat, mand. Sidste gang, du får morgenbajer. Oh my god, ja, jeg ved det godt. Det er en farlig genstand, der spiser små børn. Vi ses der med. God dag. Så er det tilbage til bussen, og så er stadig på arbejde. Jøber. Der kom Peter. Der kom Peter. Jeg kommer Peter. Peter, ham plejer også at møde over i Haverslev om morgenen og kører min egen bus. Nu fik jeg så ikke hils på ham, så nu sidder jeg nok og undrer sig over, hvorfor. Fordi i fredags, der fortalte jeg ham, hvis du skulle være i tvivl om, hvem der er, der kører rundt i den bitte røde Renault om morgenen, ikke? Så er det altså bare mig. Yep. Men I kan så nok ikke se noget, så jeg smutter igen. Jeg vil bare lige vise jer Peter. Peter. Ja, jeg har selv navndøbt ham Peter, så fandt jeg så ud af i fredags, at han faktisk hedder Peter. Det er lidt pudsigt, men han ligner bare en Peter. Så det var meget heldigt, det navn mor havde givet ham der, det må man sige. Det var rimelig godt givet mor. Yep. Nå, tilbage til virkeligheden. Det var 113'erne, der kom der til Hobro. Og hvor den kommer fra, det ved jeg faktisk ikke. Støvring, Skørping, eller andet der stil. Jeg ved det ikke. Så er klokken slået 5:30 om morgenen. Og så er jo så lige, jeg skal trykke ny tur der. Og så kom min skoletur ud med alle mine børn. Lige der. Og det er sådan en fantastisk lyd, den der. Man bliver bare så glad lovet over det. Og det er bare så ironisk sagt, det der. Nå, vi skal den der med. Det var min mobiltelefon, og vi skal have min nøgle med til bysen. Sådan så vi kan låse for den ene og åbne op for den anden. Sådan der, ikke? Sådan der. Det var Lars, der ville være der. Det var godt, jeg nåede at få rumpen med ind, og så er den lige blevet klippet af ham nede i stue og brød. Nå. Nøglen i dag, det ved I alt om. Alting har fast plads her. Jeg gider ikke det der med, at jeg skal sidde og fedte rundt efter ting, når jeg ikke kan finde dem. Og så den her fast plads her. Der har jo nogle ting i instrumentbræt, der altid lige skal sige godmorgen til mig. Se, den var der, men den er der ikke. Så det er ikke fordi, det er forkert af mig.
Godt. Og så skal vi have sat noget varme på. Det er også en af de ting, der er træls ved det her. Kør ned med min datter i en dejlig lun bil, når jeg bliver lun, inden jeg er nede i Hobro, og så når jeg er på vej hjem igen. Så er den jo rigtig dejlig lun, ikke? Så kommer man over i den her, så er der bare kølet herinde. Som i vanvittigt kølet. Nu skal jeg lige se, om jeg har det hele med. Gider jeg købe de gule linjer, så den tør jeg også lige til den der. Sådan der. Godt, så kører jeg ud efter de første skolebørn. Og så tror jeg, næste gang vi ses, det er lige inden jeg henter pensionister. Nu var det jo så sådan, at jeg ville have lavet en video, inden det var, at jeg hentede min pensionist. Men det kom jeg så ikke til, fordi lige efter min skolebørn, så var der en tur, der gik fra Skørping til Støvring med en elev, der skulle på gymnasiet. Og så efter den, så fik jeg så direkte min pensionist. Jeg var lige ved at tro, at jeg faktisk ikke havde nogen pensionister. Men det havde jeg, så det var godt nok. Har lige sat min pensionist af, og nu er vi ude i tank, så det gør jeg lige. Men sådan plejer det som regel ikke at være, det plejer at være mandag. Men der er en, der er gået fra på pensionistturen, så den har givet noget åbning, noget tidsintervall, noget større tidsgab imellem skoleturen og første pensionist, der skulle hentes. Og når det sker, så kan man jo godt presse noget der ind imellem lige pludselig. Typisk NT. Ja, jeg tanker jo gerne hver dag, hvis jeg kan slippe afsted med det. Og her de sidste... Nu siger jeg slippe afsted med det, ikke? Det er jo fordi, at jeg et eller andet sted har haft problemer med at tanke mandag og fredag. Og det er fordi, at der har jeg de her, hvor jeg ikke kan køre hjem over fra skolen af, og så forbi tankanlægget, som har det billige alkohol, skulle jeg sige. Det billige brændstof. Så derfor så tanker jeg på den her, og det har jeg sikkert ikke fået lov til, men jeg gør det alligevel. Fordi det er det, der passer ind i systemet. Så derfor så tanker jeg hver dag, så det ikke er en stor mængde brændstof, der bliver tanket på kortet, når det ikke er den billige. Fordi sidste var det mandag, så tankede jeg næsten fuld tank på den her. Og den er ikke så billig som den anden, som vi har en bedre aftale med. Det gælder om at holde aftalerne i hus. Yeah. Jeg ved ikke, om det giver mening, men jeg prøvede at gøre et eller andet. Yep, så er jeg landet hjemme, og Kirsten er lige blevet luftet, og jeg har fået mit tøj af, og jeg er så imellem ture. Det vil sige så, jeg ved ikke, om der kommer nogle ture imellem fra nu af, og så frem til, jeg ved, jeg har en skoletur, en fast tur. En tur, der ligger omkring kl. 12. Så der ved jeg ikke, om der kan finde på at dukke noget op eller komme noget. Så der skal jeg sådan set bare sidde herhjemme og vente på, at det sker. Og ellers så kan jeg selvfølgelig lige sætte mig ind og prøve at redigere noget af det der færdigt fra i går. Eller også så kan jeg lave noget mad til middag. Jeg skal også have noget spise jo. På et eller andet tidspunkt skal der også puttes mad i hovedet. Det er ikke nok bare morgenmad. 3 måltider om dagen bør man have. Og morgenmads måltid er det vigtigste, siger de voksne. Siger de kloge. Det siger de kloge. Kirsten er muligvis sulten. Nej, ikke så muligvis alligevel. Så bussen holdt derud. Yep. Og så tænker jeg, skis mig lige at gå ind. Det tror jeg faktisk var en rigtig god idé. At kaste over det klip, der skal op i dag. For det er færdiggjort, fordi jeg mangler lidt, ikke særlig meget. Det er noget timelapping. Så det skulle nok kunne lade sig gøre lige at få det på plads. Der var jeg. Det lyset, det tænker jeg altså ikke lige over, når jeg render rundt med den her. Tænker bare på at optage. Nu fokuserer jeg på at optage, ikke en dyt andet. Godt. Det var ikke spændende. Det var ikke relevant. Jo, det er vel et eller andet sted. Jeg kunne godt have vist jer, at jeg luftede hende, men det har jeg jo set, at hun render rundt derude og gør det ting, hun skal ud på græsplænen, så det er bare hyggeligt. Men lige nu, der skal hun nok have noget at spise. Så jeg tror faktisk, jeg giver hende... jeg plejer at tage 50 gram cirka og smide den her. Og så giver jeg den en gang lakseolie. Og så plejer hun faktisk at være rimelig glad. Så det tror jeg faktisk lige, jeg gør. Og det kan jeg som regel ikke gøre med én hånd. Min datter har det rodet lidt her, synes jeg. Ja, det er typisk min datter. Hun får skylden for alt, også selvom det ikke er hende. Så får hun stadigvæk skylden. Måske jeg ikke rundt og tro, hun er heldig, bare fordi at hun kommer hernede og bo. Nej. Nu skal vi se. Nu er der en pige hernede, der bliver lidt interesseret i, hvad dagen foregår der. Og så gør vi sådan her. Men det plejer jeg som regel at gøre her ud over gulvet, så hun kan se det. Og det sjove det hele der, hun kigger på maden, der falder ned, og så kigger hun på gulvet. Hvor blev det af? Hvorfor faldt det ikke ned? Det synes jeg er lidt en sjov ting. Men det er ikke alle, der synes, det er morsomt og underholdende. Det ved jeg godt. Men jeg synes, det er sjovt, at en hund, den ikke tænker længere. Okay, jeg kan høre, der er en lyd, og det er ikke kommet på gulvet. Jamen, så er det nok stadigvæk op i skålen, ikke? Underlig dyr, mand. Du er en underlig buff, og de siger, hun er intelligent race. Bop. Vil jeg så bare lige tilføje der, ikke? Godt. Laksolie på. Smad det sammen. Server det for hende. Det er det, jeg gør nu. Og det behøver I ikke følge med i. Jeg kan lige gå herover og trykke på den her reklame her, fordi jeg er i gang med at spille det her fantastiske spil, jeg går enormt højt op i. Og jeg skal op på... jeg vil være der! Nej, det er det forkerte sted. Jeg har jo også et sted over i Europa. Europa, der er også et sted. Det var træls. Jeg var lige blevet så glad. Så nu går vi over til Europa.
Europa her. Kommer jeg over Europa. Og der er fodbold, og der er det her op. Og fodbold, der kan man sikkert godt gå ind og gøre et eller andet, men det gider jeg ikke lige nu. Se, jeg skal op på 1,3, og jeg er på 836 millioner, som om det ikke skulle være nok. Nej, jeg skal op på 1 milliard, for jeg kan købe det næste sted og udvide. Jeg er nemlig ved at være presset i strøm her. Ja. Jamen, det er de fedeste detaljer, du får. Info! Skal af med noget, skal finde et eller andet film. Jeg pressede mig selv i dag, igen i dag faktisk. Om morgenen, da jeg afleverede Emma, der var der en, der stod der en dame over ved stoppestedet. Det kunne jeg godt mærke, det gik mig på, men jeg fokuserede på det med at stå og filme jer, og kigge på min datter, og ikke kigge på hende, ikke se, hvordan hun reagerede eller noget som helst. Bare fokuseret på det. Og det er det, der er så lidt svært, når man så lige pludselig ikke har nogen at fokusere på, så skal man bare gå og fokusere på jer, kameraet. Og så kan ens øjne ikke følge på, eller så kan de ikke lade være med at lige at flakke, og så kigge sig lidt omkring, som jeg gjorde dengang, da vi puttede penge på kortet på banegården. Der var de der to der, der kunne man se, at jeg kiggede. Hvad laver han? Han kiggede derover. Ja, det var fordi derover kunne jeg allerede se den gå, og så vidste jeg ikke, at de ville komme derned, og så ned ved trappen, ned bunden af trappen, det vidste jeg ikke, at de ville komme der. Nå, yes, jeg smutter, hun skal have noget at spise, hun sidder bare der, og jeg har lige snakket om spil, og det var masser af ingenting. Yes. Så bliver klokken 11:30, og jeg skal til Skørping og hente nogle skoleelever, som selvfølgelig går på skole der, yes, og skal køres hjem. De har lidt anderledes med deres skolegang. Nå, men jeg har lige noget, jeg har snakket om 2 dage i træk nu. Og det er det her forbistede hul, der ligger herovre. Det hul er jeg ved at fylde op med jord. Og det har taget mig 2 dage nu. Og så regner med 3. dag, det er i dag. Og så skulle det gerne være fyldt. Og så gider jeg ikke gøre mere ud af det. Jeg vil bare lige vise jer det, fordi så er det ligesom, så er det ude af verden. For jeg har snakket om det 2 dage nu. Og det bliver så nok tredje dagen i dag, jeg snakker om det. Fordi at det er sidste dag i dag, hvor det skal fyldes. Og så håber jeg på, at det ikke vælter ned med vand, når jeg kommer hjem. Yes. Men vi går ind i bussen. Og så er det direkte op mod skolen i Skørping. Yes. Det lyder som om, jeg har glemt at låse min bys. Sådan skarns kan jeg også være. Åbenbart. Jeg ved ikke lige, hvad næste projekt er. Sætte skolebørnene af, så ved jeg ikke. Jo, så er der pensionister. De skal også hjem. Jeg fik noget at spise, og jeg fik redigeret lidt. Så jeg er på forkant med den her video. Hvilket faktisk er lidt lækkert. Og jeg har været ved at lægge den anden op. Så den er lige ved at blive gennemgået. Og den kommer så ud her klokken 1. Men jeg har ingen faste tidspunkter på, hvornår jeg vil lægge tingene op, fordi jeg har ikke den samme dag hver dag. Og jeg ved ikke, om min datter, hun kommer til at kræve noget af mig, hvor jeg sådan ligesom ikke rigtig kan sidde hjemme ved computeren og redigere. Så derfor så har jeg sagt, aller senest 23:59, dagen efter den er optaget. Og jeg bøvser helt vildt, har jeg konstateret. Bøvser helt vildt, det var det, jeg vil sige. Skørping skole. Sådan, så har jeg fået hentet og bragt de børn hjem, og det er så at sige, så bussen er tom igen. Næste er, at jeg skal over og hente min pensionist, som skal fra Suldrup til... Ej, du skal lige tige stille, når jeg sidder og snakker. Det er fordi, den der linjefører der, den mener aldeles, at jeg må ikke køre uden på linjerne og inden for linjerne, så det er noget andet. Fra der, hvor den er nu, som er Suldrup til godt og vel Terndrup. Nå, men jeg var som altid ved at sige noget, lige det vi bliver afbrudt af batteriet. Yes, så heldig er vi i det her firma. Og hvad var det, jeg skulle til at sige? Det kan jeg selvfølgelig ikke huske. Hvad delen har det været? Nå, batteriet er død. Surprise, surprise. Jeg sad ellers og sagde til mig selv, nu skal du huske det. Nu skal du nemlig huske det, du skal sige, når du kommer hjem, så du kan sige det. Når du har fået nyt batteri på, for jeg vil ikke sidde og skifte batteriet under køretur. Det er nok et eller andet i den stil. Jeg går lige ind til den bitte woof, der sidder herinde. Og woofer den. Hun har ikke engang lagt mærke til, at jeg har været her. Jeg har stået og snakket, det plejer sgu ellers ikke lige sådan. Der sker nok for mig derude. P4 kører den på herinde. Yes. Hunden får radio for at ikke føle sig helt mutters alene, når den er hjemme. Kirsten, jeg kan se, at du har lavet lade i lille sønnebog. Det er lille sønnebog, du har lavet lade i lille sønnebog. Du går lige hen i sønnebog. Jeg måske få den gang, at hun er ude på sig her. Det bliver værre, fordi du går og krasser et, din idiot. Hvad fanden gør man? Kan man give hende sådan en mundkur på, så kan hun bare ikke få munden op resten af dagen? Ja, så kan hun få en sok på. Jeg ved jeg sgu ikke.
Det er noget lort, det der i hvert fald. Lort dyr. Så jeg lige godt haft en halv time herhjemme, du, og så skal jeg lige sige, at jeg fik svaret på nogle af de beskeder, der kom på videoen fra i går. Ja, det har det så ikke. Hvad er det så for en? Det er vlog 1. Yes. Ja. For det her, det er vlog 3. Så jeg lige sidder og svarer på vlog 1. Kommentar. Hvad hedder sådan noget? Kommentarfelt. Yes. Fordi at det havde jeg lige en halv time til. Så det passer jo meget fint. Og det tror jeg faktisk, det er en af de ting, hvis der kommer rigtig mange af den slags kommentarer og sådan noget der, så er det jo det der med, at jeg skal kunne følge med og huske at redigere og huske at besvare jeres spørgsmål og huske at... Og der var faktisk en, der stillede mig et rigtig godt spørgsmål. Hvem er det en, jeg laver YouTube for? Jeg har hele tiden sagt for mig selv. Fordi så længe jeg ikke synes, det er sjovt, så gider jeg ikke lave YouTube. Men kan man så blive ved med at bruge det som undskyldning, når man ligefrem siger, at man er nødt til at samle kameraet op? Men ude i nogle situationer, hvor man ikke rigtig føler sig... Man læner sig for meget tilbage og siger, næh, hvorfor er det, jeg gør det? Det ved jeg faktisk ikke. Altså sådan, hvorfor har jeg alt mit lys? Hvorfor har jeg alt mit udstyr? Hvorfor har jeg alt det her? Altså, når jeg laver en video, vil jeg gerne have, at videoen ser godt ud, og tingene ser godt ud og sådan noget. Så en trepunktsbelysning er en god ting. Og så har jeg bare hele tiden udviklet på det her lys og fundet ud af, at lyset skulle være mere og mere. Fordi jeg synes personligt, at de store lamper, dem kunne jeg jo justere på i deres lysstyrke. Og større softbox giver mere blød lys. Men igen, det er det der med, at man interesserer sig for det, ikke? Og hvis man interesserer sig for det, så er det jo... Hold da. Jeg går over en lastbil, han er god til at trække rundt der. Jeg er god til at trække den lastbil rundt der. Jeg sidder bare og funderer over de spørgsmål. For det er faktisk nogle rigtig gode spørgsmål. Men også lidt nogle spørgsmål, hvor jeg tænker sådan lidt... Men selvfølgelig gør det for mig selv. Hvem skulle ellers gøre det for? Det ved jeg faktisk ikke. Det burde da kun være mig, jeg lavede videoer for. Og det har han fuldstændig ret i. Og det er så også der, hvor jeg så siger til mig selv, at jeg laver det kun, så længe jeg selv synes, det er sjovt. Men hvorfor har jeg så købt alt det udstyr? Fordi det er jo ikke det, der skal til for, at det er sjovt. Men det er jo det, jeg gerne vil have, at det skal være for, at det er for mig. Fordi jeg godt... Måske fordi jeg har en standard, måske fordi jeg har et kvalitetsniveau, jeg tænker, det vil jeg gerne opnå, når jeg laver videoer. For jeg synes, det er sjovt, og for jeg synes, det er lækkert og godt og alt sådan noget. Jeg sidder bare lige og holder øje med vejen, ikke også? Det er jo ikke rigtig meningen, man skal gøre det her, mens man kører bus. Jeg regnede med, at jeg lige kunne fyre et par mundlinjer af der til, inden jeg steg i bussen og lige fik den startet op. Men det kan jeg godt se, nu er vi ude at køre, så det her, det er mega farligt. Siger bare. Men jeg vejer over mod efter min pensionist, og der kommer 103'eren, den skal vi lige have hilst på. Det er sådan en sød pige, der sidder derinde og vinker helt vildt. Nu skal vi lige have... Der var han, sådan. Yes, lige præcis. Så sidder hun og tænker, hvad var det for en dip, som sad med der? Jo, det var det her. Det er lige præcis dig, der kom der. Hvis du nogensinde ser det her, hvis du ikke ser det her, så er det også okay. På vej over efter en pensionist, og efter en pensionist kommer nok en løs tur, sådan en NT-tur. Ja, det må vi se på. Vi tager den til den 10. Nu over hen pensionist og kører pensionist hjem. Hey GoPro, er der ikke noget med, I kan gøre et eller andet for at få det her mod her til at opdatere hurtigere, eller faktisk bare registrere, at connection er lavet, sådan så når du starter kameraet op, så behøver sådan ikke, jeg er også forresten connected til mit mod, og modet har connected en, forbundet hedder det, en mikrofon til sagen. Jeg glemte at fortælle noget dengang, da jeg samlede skolepiger op her i dag, fordi at, jeg var fuldstændig, jeg tror, jeg har et eller andet sted været chokket, målløs, et eller andet. Altså, det er en af mine favoritbørn faktisk at køre med. Grunden til det er, at vi har kørt sammen i 3 år, så vi har noget historie også samtidig, så det gør det lidt sjovere det hele, ikke? Og den her pige her, hende kalder jeg Læbepigen, og det er hun okay med, så ingen hater kommentar, tak. Ikke noget negativt, fordi det er hendes eget valg, og hun kalder mig så faktisk også selv Læbepigen. Lige til og med i dag. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på, hvad der skete for hende, og hvordan hun ledes, og hvorfor det skete med hende. Det kan jeg godt sige dig. Jeg var så meget chok. Hvorfor? Fordi hun kom og fortalte mig, at hun måske var egentlig ikke så meget Læbe. Hun var måske mere bi. Hun er begyndt af en eller anden årsag at finde mænd attraktive, og hun har været Læbe, siden jeg har kendt hende. Og hun er totalt nuttet. Hun er så sød, og hun har fed humor, og hun har alt muligt.
og mig og hende, vi klikkede og klingede bare fra dag 1 af, så det var bare super fedt at have sådan en oplevelse. Men jeg var fuldstændig i chok over, at hun har gået fra alle de informationer, jeg har lært om, at hun er lesbisk. Så nu er det sådan ligesom om, nu er hun ikke lesbisk længere. Nu vil hun gerne have noget kødpøls. Men hvad fanden er det for noget? Hvad var der galt med sushi? Hun var så glad for sushi og meloner. Og frugter. Hvis man forstår sådan en lille... Når man nu kommer med alle de der emojis, så tænker jeg, så kan vi godt have dækord for det også. Dækord, ja. Dækkende ord, der cover over det. Ja. Nok om det. Jeg var så meget i chok. Så meget i chok. Så nu skal vi... al den historie, vi har sammen, den kan vi lige så godt annullere. Smide væk. Fordi nu skal vi til at bygge en ny. Og det er vi slet ikke tid til, fordi sommerferien, det er lige snart. Og jeg tror nok, hun stopper i skolen. Jeg tror, hun stopper i år. Tror jeg nok, hun gør. Hun går i 9. Jeg er lidt i tvivl. Jeg er faktisk lidt i tvivl der. Det må jeg nok tilstå. Jeg kører bus, som I nok kan se, ude på landevejen, hvor der ikke kommer så mange køretøjer. Det her det er køretøj nummer 2, jeg møder. Den var der. Så kom vi ned på hovedvejen. Der kommer faktisk køretøj nummer 3. Der plejer aldrig at komme nogen her. Som I aldrig. Og det gør der bare ikke. Så går turen simpelthen mod Hadsund. Ja, der er simpelthen lige en dernede, der skal samles op. Og jeg troede, jeg ville få en dreng, der kørte med X-bus, men ham fik jeg så ikke alligevel, fordi jeg ikke stopper ude, hvor jeg plejer. Sådan kan det jo gå, når man ikke passer på. Eller ting kører, som de plejer. Slavisk. Det er der nogen af os, der godt kan lide systematisk op daglig gang. Det er altså ikke dårligt. Det er det. Det er det bare ikke. Der er nogen af os, der faktisk har det rigtig godt med. Nå, jeg vil bare lige sige, Hadsund, vi er på vej mod Hadsund, og det er sådan set det. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Husk at abonnere og trykke på like og klokken og bimmel bammel og alt sådan noget. Det er faktisk længe. Jeg tror, sidst jeg sagde det var Aarhus Holst. Det var faktisk ikke engang mig, der sagde det. Det var faktisk Holst, der sagde det. Ej, det kan jeg selvfølgelig ikke tage krediten for sådan, når det er sådan. Og når jeg tager min skoleværen, så er jeg fri, og så er det hjem, og så skal jeg se, min datter, hun kommer hjem. Hun spurgte nemlig, det var noget af det sidste, hun spurgte om. Far, hvordan er vi ledes med i aften? Skal jeg hjem efter noget? Nej, det skal du simpelthen ikke. Så jeg får nok en besked om. Far, jeg bliver lige at spise over hos dem. Men det er okay, fordi nu har vi rester til flere dage. Så juletræerne er ved at blive pakket sammen. Kan jeg se, de stak om op alle steder. Så sådan derude. Jeg ved ikke, om du har noget at se det, men det var det i hvert fald. Nå, men det var så bare den sødeste, gammelste kone på 77 år med gigt i hele kroppen. Ualmindelig høflig og ualmindelig behagelig. Så jeg forbarmede mig, og så fulgte jeg ind hele vejen ind. Jamen sådan kan jeg også godt være. Jeg kan godt være sådan en rigtig sød flink. Når jeg kan mærke, at respekten er gensidig, og høflighed og venlighed er til stede, så kan man faktisk komme rigtig langt med mig. Altså så er jeg sådan lidt... Jeg fulgte hende helt ind til hendes rollator, og det skal vi som regel ikke. Vi skal smide med ved kantstenen, og så skal de klare sig selv. Men mindre der står andet beskrevet i besked, så hedder det fra kantsten til kantsten. Ikke længere, ikke kortere, ikke noget som helst. Nej. Og vi må heller ikke sætte det med andre steder, sådan set. Så det, ja. Så 77 år gammel kuren sat af, og nu er jeg på vej over efter mine skolebørn. Efter skolebørnene, så er det hjem. Så er der sådan set Friday, altså fridag, ikke? Der er ikke fredag, men fridag. Der er ikke fridag, så får jeg bare fri. Tror jeg, det var det. Fyraften, for det er jo det, det hedder. Fyraften. Man glemmer nogle ting, men det gør man bare. Så er det sidste gang i dag, vi går igennem den her dør. Ja, det er lige godt grov. Og jeg går sådan lidt og spekulerer i, hvor meget har I egentlig lyst til at se? Altså... Og så igen, det er jo mig selv, jeg laver videoen for, men igen, folk skal have lov at kunne se det. Jeg kunne jo godt finde på at sidde og se mig selv, fordi jeg synes, jeg er så hylemorsom, ikke? Altså, det er bare, jeg er bare mega morsom. Og det kunne jeg godt finde på at sidde og glo på en hel dag, fordi jeg godt kan lide mig selv. Jeg er egoistisk. Men er det så forbistret og spændende for jer andre at sidde og glo på en mand, der går på arbejde flere gange, og så går jeg og grubler lidt i, med tiden vil jeg så registrere, lære, hvordan de her klip her, de egentlig skal laves, fordi jeg sad og tænkte på, at det er egentlig bare forskellige steder. Lige der blik. Det er forskellige steder, jeg sådan ligesom bare popper op. Så er det ude i bussen, bum, så laver jeg lige en video derude, så er det inde i bilen, bum, så er det en video der. Og nu er det her på vej ud af bussen, og så er der Kirsten. Hej med dig, Kirsten. Goddag, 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 det er så med lille hun er bare slet brug. Jamen, Emma, hun kommer ikke hjem. Emma kommer ikke hjem lige forløbig. Så jeg skal klare mig selv i dag. Nå, det er bare så hårdt at være mig. Skal vi kigge nogle lygtepæle, Kirsten? Vi kigger lige lygtepæle. Det vil hun gerne.
ser ud til. Lygtepæle, frøken Lille. Men det var fordi, jeg grublede lidt i det der med, at man... ja, hvad er det, det hedder? Og man lærer det med tiden at lave de her videoer på den rigtige måde. Og lave klippene sådan, så man ikke bare pop op her, pop op der, og så skifter man scene og sådan noget. Uden at rigtig have nogen overgang og sådan noget. Fordi der er ikke så meget tid til redigering. Redigering er sådan set noget, der skal ske sådan rimelig hurtigagtigt. For at den ligesom kan være op til i morgen. Normalt så plejer jeg at gå til at fra sådan en over 3-4-5 dage eller sådan noget. Alt efter hvor meget jeg synes, den skal kæles for og så videre. Nå, det var bare en strø tanke. Så har jeg håbentlig nogle grøntsager, nogle vok-grøntsager, som min datter aldeles ikke var hysterisk glad for. Hun kan godt lide grøntsager, så respekt for det. Det tager jeg hatten af for. Men dem her, dem var hun ikke lige vild med, så det kunne være, jeg lige skulle over i køleskabet og finde dem. Men der er jeg ikke vild med den her blanding her. Så den tænker jeg, den hedder jeg i dag. Hvorimod den her, den kan hun godt lide. Og den her kan jeg godt lide, så den er også spændt på at se, om hun er vild med. Men det er ligesom, om der er måske mere fylde i den her. Det ved jeg egentlig ikke. Nu når jeg lægger dem op her ved siden af den anden, så ser de her to ret ens ud i størrelse, ikke? Og den der, den er måske lige lidt større. 400, det er kun 50 gram. Er den helt nede på 400? What? Ja, nu er det ikke fordi, jeg skulle være reklame eller noget som helst for 500, for jeg selv betalte. Bare lige for at være om det. Så tager jeg den vokblanding der i dag, og spiser i stedet for at jeg spiser sådan nogle, hvad de hedder, sådan nogle dimser der. I stedet for at jeg spiser spaghetti eller ris. Og så lægger jeg simpelthen det på panden sammen med det herinde. Så får du lige min ret at vide. Åh, du var så glad. Jeg kan bare se, du var så glad. Yay! Hvor du bare glad. Du var så glad. Yay, hvor du glad. Eller noget. Nok mest noget. Før nok. Det er okay. Men så ved du, hvad jeg skal spise. Fordi jeg skulle lige lave en løsning. Fordi min datter, hun har skrevet, og jeg har først set den nu her, så det er egentlig ret sent, at jeg får det at vide, at min datter ikke skal noget som helst med at have noget at spise og sådan noget. Men igen, hun spurgte også i morges, så jeg havde sådan lidt på fornemmelsen. Og jeg er glad for, at der er rester. At det ikke er et, jeg har taget kød op, fordi jeg skulle stå og kokkerere i flere timer, hvilket jeg ikke gider. Og så det kommer nok heller ikke til at ske. Men alligevel, det er tanken, der tæller, ikke også? Man kan godt lige informere folk om, at det er, hvad jeg gør i dag. Har du noget mod det? Jeg havde faktisk planer om, vi skulle have det at spise. Så det kan jeg ikke, eller hvad? Jo, det kan du godt. Jeg lægger det bare tilbage i fryseren. Så har man ligesom selv en mulighed for at afgøre og træffe et valg, ikke også? Men nej. På den her måde, 14-12, tror jeg det var, der fik jeg en besked om, at far, jeg tager til... Nå, okay. Ja, så havde du ikke så meget at sige til det. Jamen, nu har du set, hvad jeg skal have at spise. Du gider vel ikke sidde og se mig spise det. Min datter, hun kommer ikke hjem før en gang i aften. Hej Stumpy, velkommen hjem. Tak. Og så lavede jeg også mærke til noget andet i dag. Det var, at da jeg sad og klippede og redigerede på den her... Jeg har video fra i går. Den redigerede jeg i dag. Nej, det er faktisk i dag til i morgen. Det er fra i dag. Det er i dag. Nu her til i morgen. Der registrerede jeg, at computeren den lige lavede de der trick, sådan nogle... Det kan den ikke. Det er for meget information fra den her. Hvorimod, når jeg bruger mit Canon... kamera. Den æder det bare. Der er ingen problemer. Jeg kan lave halvanden time video med den. Men den her, når vi kommer op omkring sted mellem 10 og 17 minutter, så har den det ikke så godt. Så skal vi ikke bare sige, at det var det for i dag. Så straffes du ikke med mere. Er det ikke rart? Det må da være rart. Der er kirsefod her. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Jeg ved ikke, om vi skal ændre slutningen og starten i forhold til, at det er en vlog, sådan, så man ligesom kan se forskel på mine videoer og på mine vlogs. Jeg ved det ikke. Når jeg sådan står og tænker over det, så bliver jeg faktisk lige inspireret af Kevin. Lav sådan en sløret et eller andet med mig, der foretager mig et eller andet, man ikke rigtig kan se, hvad er. Og så smide skriften på vlog et eller andet. Den er den dato et eller andet. Jeg ved det ikke. Det er det, vi finder ud af formatet hen ad vejen, tænker jeg. Vi tager det løbende og finder ud af det. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.